Vi er på vej ned til girafferne. Ned til girafstallen, og hvor de her dejlige unge mennesker, de skal ind og se giraffer. Og bagefter så skal de i gang med at arbejde lidt. Det ved jeg ikke, om de ved, men det skal de. Vi stiller os lige over langs væggen herovre, helt over, på en lang række, så vi kan se giraffer på stedet. Så skal vi have revet det hele dernede, grenene ud. Men allerførst skal vi lige have fat i nogle redskaber, fordi vi skal ikke gøre det med fingrene. Nej, det bliver ad. Det er deres tis. Nå. Vi har været nede i girafstallen, hvor de dejlige unger her, de har gjort rent hos girafferne. Og de har sørget for nyt mad og hø og grene og har fået dejlige, dejlige lækre giraffinger nu af at være nede i girafstallen. Er det noget, alle kan? Det er noget, alle kan. Du skal gå i skole, så kan du få lov til at komme herind og høre om giraffer, selvfølgelig lære om giraffer. Og så skal vi ned og have gang i sanserne. Det lugter, og det ser fantastisk ud at stå ved de giraffer her. Og så bruge hænderne. Så lad os komme ud af stallen, sige farvel til Tommy, og så op igen og få vasket fingrene. Så det er simpelthen en anderledes skoledag? Det må man sige, det er. Der var nogle af knægtene her, der sagde, at det er meget federe, end at sidde derhjemme på skolen. Og det synes jeg jo er fantastisk, når de får sådan noget ud af det. Helt bestemt.